i Kaspers rum på Viben, og ser, hvor mange genfærd vi har inden for vi ved, vi har nogen. Og I kan se rigtig de mange skikkelser her. Derovre står der en. Og så kører vi lige videre og ser, om der er nogle andre steder. Henne i den stol hen, der sad en på et tidspunkt. Og de hænder, I ser nu, det er altså Kaspers egen hænder. Nu skal vi se en gang, om der er noget. Skal vi prøve at se Kasper? Der sidder en ved Kasper, men jeg tror mere, det er de tegn, som Kasper har i at være sin egen person.